Velkommen til endnu et afsnit af Reset Unboxing TV. I dag skal vi snakke om Air Max 98. Skal vi snakke om Air Max 98? Yes. Hvorfor har jeg så taget den her med? Hej. Pure hype. Yes. Så noget nyt i Reset Unboxing TV, så vil vi gerne rate de her sko inden for forskellige parametre. Og vi har 5 parametre. Den første er colorway, den anden er kvaliteten på skoen, den tredje er hype, hvor hypet er den, og den fjerde er on feet, hvor lækker ser den ud på foden, ja. Og den sidste er vores sådan overordnet personlige. Ja, så hvis man samler det hele, ja. Hvor meget får den så? Yes. Og det er jo 2 OG colorways, må man sige, men der er jo nogle få ændringer, især på Gundam-modellen, som måske de rigtige OG's, de vil lægge mærke til. Og det er jo, at selve Soul Unit her har ikke den originale Soul Unit, der faktisk minder mere om den her på Tour Yellow-modellen. Så der kan man sige, der er måske en lille svipser fra Nikes side i forhold til OG-modellen. Hvordan så den gamle ud? Den havde faktisk næsten identisk til altså de her grå cavings i sig. Så der kan man sige, at den er ikke true to OG, men må man sige, ellers så rammer den rimelig godt spot on. Man kan også sige, at hvis den eneste ændring rent faktisk er under skoen, altså på sålen, så gør det måske ikke den store forskel. Nej. Fordi hele overdelen jo stadig ligner det, der kom ud tilbage i 98 i sin tid. Lige præcis. Og man må sige, altså i hvert fald personligt synes jeg, at farvekombinationen på den er for vild. Den sidder lige skabet. Fuldstændig. Den sidder lige skabet. Og ligner en af robotterne fra Gundam rigtig meget. Jamen er det ikke den, hvad skal man sige, hovedpersonen, eller sådan den vigtigste robot fra serien? Den er faktisk inspireret. Den er sgu inspireret af den robot. Ja. Det er også derfor, at man anser den her som den klassiske 98'er. Ja. Så vi starter med colorway på Gundam-modellen. Yes. Vi snakker lidt om i forhold til OG'en, at den ikke helt var spot on med det her Soul Unit. Så jeg synes egentlig, at det er lidt ærgerligt, at det ikke er med på den her model. Så derfor vil jeg faktisk give den 4 ud af 5. Men ellers så synes jeg, at farvekombinationen, altså det røde-blå, er spot on. Så ja, 4 ud af 5 for mig i colorway. Og med mig, det gør faktisk ikke noget, at den ikke har den originale farve under her på sålen. Men vi er først lige startet på 2018, vi er stadig i januar, og vi ved alle sammen, at det bliver 98'ernes år i år. Så jeg vil ikke overspille min begejstring og give den 5 stjerner til at starte med, for jeg ved, det kommer så meget andet lækkert i løbet af de næste par måneder. Så jeg giver den 4 ud af 5, og så må vi se, hvad der kommer resten af året. Helt sikkert. Så kan vi jo tage Tour Yellow, hvis vi lige rykker den ultra-hypede Gundam lidt af bordet, og tage den. Hvad vil du give Tour Yellow i rating? Jeg er ikke så vild med Tour Yellow. Jeg synes ikke, der sker nok på skoen. Jeg er rigtig vild med, at den er gul hernede. Hele vejen rundt. Det synes jeg giver en rigtig god effekt. Men selve overdelen af skoen synes jeg ikke rigtig gør så meget. Så den giver jeg nok 3 stjerner for at være helt ærlig. Yes. Jeg giver Tour Yellow 4 ud af 5, ligesom med Gundam. Der synes jeg, de har ramt den i forhold til OG-sålen. Lidt det samme igen, men ellers så synes jeg faktisk, at den her colorway er mere mig, fordi den er lidt mere subtil i det. Hvor jeg godt kunne forestille mig, at der er mange, der er svært ved at rocke den der pangblå og røde colorway. Så jeg synes, at den lidt der mere subtile valg er, altså det er et mere sikkert valg at tage den her Tour Yellow, end det er. Den matcher måske med lidt mere. Yes. Så derfor får den 4-5 fra mig. Næste parameter, vi skal rate de her sko på, det er kvalitet. Nike er nogle gange kendt for ikke at ramme den spot on med kvaliteten, men hvad... Hvis vi snakker om Jordans de seneste 2-3 år. Hvad giver du Gundam i kvalitet? Altså det er lidt svært at vurdere, når man ikke har haft den på. Ja. Men min umiddelbare vurdering er jo, at altså, syningerne sidder lige i skabet. Ja, og det er jo en forholdsvis dyr model jo også, så man forventer jo også, at kvaliteten er der efter, vil jeg sige. Koster 1.500, og den skal købes hos Reset. Men nej, altså man kan heller ikke se noget lim på overfladen, så den er egentlig lavet helt fint. Ja. Så der er sgu ikke så meget. Der tror jeg faktisk bare, jeg giver den 5, og så snakker vi ikke om det. Helt sikkert. Jeg tror, jeg giver den lidt mindre i forhold til kvalitet. Fordi ja, Nike er ikke notorisk kendt for altid at ramme den, vil jeg sige. Og man kan også se her, der er lidt problemer med syningen. Og det er jo lidt ærgerligt, når man skulle betale 500 kroner for en sko. Men ellers så synes jeg, det er så forhåbentlig ikke på alle sko, der er den fejl. Men ellers, som du siger, ja, ingen lim
spots, Ja. ingenting. Gode materialer, så jeg giver den 3 ud af 5. 3 ud af 5? Yes. Lad os rykke over til Tour Yellow. Der er vel heller ikke så meget at sige om den i forhold til kvaliteten. Nej, jeg tænker kvalitetsmæssigt må de jo være det samme sted. Ja, så der får den samme score for os begge. Så kommer det sjove jo. Så skal vi jo snakke om hype. Hype. Hvor ild er de her sko til? Men lad os starte med den. Skal vi starte med Tour Yellow, så kan vi snakke om Gundam bagefter? Skal vi starte med noget lidt andet? Det kan vi sgu også godt. Skal vi ikke starte med noget lidt andet? Lad os gøre det. Da 98'eren kom ud i 98, der var den ikke særlig hyped. Det var den ikke. Det var faktisk lidt den grimme ælling fra Air Max-familien. Det var sådan den grimme lillebror, fordi at 97'eren havde lige haft et kæmpe år. Og så kom den her efter, og de brugte faktisk den samme sål. Og det eneste, der var anderledes, det var overdelen, og den synes folk egentlig bare lignede 97'erne rimelig meget. Ja. Så kom der også nogle andre sko i 98'erne, ude i 98. Som nogle af jer nok ved, så er der jo blevet teaset for en Air Max TN Plus i den gode orange og den blå colorway, og den kom jo ud samme år. Og igen det her med prisen, og især i USA var de jo ekstremt dyre for folk. Og hvis man så endelig skulle vælge, så kan jeg også godt se, hvorfor at der var mange, der ligesom vælger den her TN i stedet for, fordi at den så altså lidt vildere ud end den her Air Max 98. Men hvis vi lige snakker om i forhold til det der med, hvornår den så kom igen, det er jo ikke 20 år siden, den blev released. Den er blevet released siden 98. Siden da, ja, lige præcis. I 2014, der kom de her bad boys simpelthen også, hvor at folk for alvor begyndte at få øjnene op for den her 98-model. Og den gik sgu heller ikke som varmt brød dengang. Altså, den står også lidt stille på hylderne. Sneakerfreakersne tog den selvfølgelig, fordi at det var en OG jo. Ja. Men det var sgu ikke, fordi den røg. Er det her en OG? Det er ikke en OG, den er fra 2014. Ja. Nej, altså ikke det her på sko, men den her colorway. Colorwayen er OG, så den hører faktisk med de her. Okay, så i 98 der kom den der Tour Yellow, dem her og Gundams. Lige præcis. Okay. Men lad os tage dem her ud igen. Det var bare lige for at sige, at de har altså været ude siden 98. Så kom de her. Yes. Og så gik folk helt amok. Ja. Helt amok. Det er tegnet på, eller det er beviset på, hvor meget Supreme det fylder i streetwear-kulturen. Hvordan de kan putte deres navn på et hvilket som helst produkt, stort set. Vi snakker mursten, brandslukkere. Og så blev det bare solgt, at det går så varmt brød. Og det var det, de gjorde med det her collab. Den der kom ud i sort, så den kom ud i navyblå, så kom den ud i en, hvad vil du kalde den, beige, cremefarve. Ja, snake skin. Ja, snake skin-agtig, og så i rød også. Ja, men jeg synes, vi skal til at give dem nogle ratings, men lad os starte med den måske mindre hyped, Tour Yellow, og sige, hvad vi giver den i hype. Den får sgu ikke så stor hype for mig, for at være helt ærlig. Nej. Hvad vil du så give den, tror du? Jeg tror, jeg giver den 2,5. 2,5? Jeg giver den 2,5 ud af 5. Men min begrundelse er, at den kommer jo ud i en pakke, eller den kommer ud sammen med ham her. Og det er jo den her, folk kan huske. De fleste folk i hvert fald. Mm. Så med det taget i betragtning, så vil jeg helt klart give den her en højere rating end den her. Fordi jeg synes, at Gundam ligesom overskygger Tour Yellow en smule. Ja, det må man sige. Den får 2,5 fra mig herfra. Han får 4 fra mig. Yes. Hvad siger du? Jeg tror sgu også lidt på det samme, vil jeg sige, i forhold til det, at den her går måske lidt mere unnoticed hen. Det er ikke lige den folk tænker på, når de tænker på det her release. Nej. Men, så jeg tror også, jeg vil give den 3 ud af 5, men jeg tror, at det til gengæld er en sko, som er undervurderet i forhold til Gundam. Jeg tror, det er en, hvis man ikke får den i første omgang, så ærger man så over, at man ikke havde den, lad os sige, om et par måneder. Hvor jeg virkelig tror, at der er mange, der ærger sig over det. Det kan også være, hvis man får lagt ham her i kurven, og så tager den på næste mandag, og ser, at alle vennerne også har taget den her på. Så ville det måske have været meget fedt, hvis man havde bestilt den her i stedet for. Ja. Det er jo altid meget rart at ligesom at kunne skille sig ud med sko. Ja. Det synes jeg i hvert fald, at det er rimelig nice. Helt klart. Nice. Men ja, 3 ud af 5 for mig til den her Tour Yellow. Og til Gundam, der følger jeg tæt op på din og giver den. Jeg tror faktisk, jeg vil give den 5 ud af 5. Han giver den 5. 5 ud af 5 til den her colorway. Fordi altså den har været all over social media. Jeg tror der var en fransk Instagrammer, som havde omkring 200 par før den egentlig releasede, som blev sold out på sekunder. Sygt. Så 5 ud af 5 herfra. Men hvad vil du give 98'eren generelt i forhold til Unfeed? Jeg synes, den sidder rigtig godt om foden. Ja. Det er ikke en sko, man tager på, og så svupper man rundt i den. Nej. Så der vil jeg faktisk
Jeg giver den 4 også. Ja. Jeg giver den 4. Jeg synes, at man skal være fortjent til 5 stjerner. Ja. Så det får den ikke, men den får 4. Ja. Jeg tror faktisk, jeg vil gå lidt ned i forhold til Unfeed og give den 3 ud af 5, fordi jeg tror også, forhåbentlig bliver det varmt til sommer, men der bliver de her, også nu tænker jeg rent Unfeed, der bliver det altså varmt med sådan nogle her. Det gør det også med 8, eller hvad hedder det, med 97'eren. Så den er ikke lige det bedste på den front, men jeg synes, at det er en flot model, og den står flot, når man har den på. Så jeg giver den lidt konservativt måske 3 ud af 5 i den rating. Og ja, så er vi nået til hvilken et par vi selv vil vælge, hvis vi kunne snuppe et par. Ja. Du først. Skal jeg starte? Ja, du starter. Yes. Det er jo lidt svært. Det er også, selvom det er samme model, så vil jeg sige, det er sgu lidt svært i forhold til, den ene er lidt kapav, ikke? Den anden er lidt mere subtil. Men jeg tror, at hvis jeg skulle vælge et par klokken 9, som jeg vil smide i indkøbskurven, så bliver det simpelthen Tour Yellow, fordi at det er til lidt mere subtile sneaker, og den kan du simpelthen rock til alt. Så jeg vil sige, at jeg tager den her Tour Yellow som min. Og jeg har lidt en idé om, at vores hype man Ong har et lidt andet valg. Den er sikkert helt tosset med, ikke? Nej, det må jeg sige. Unfeed igen. Look at it. Hvad er det? Så sex. Jeg er fri. Ses. Vi ses. Det er ligesom en tyk lillebror. Ja. Men, den mindre sexede lillebror. Nej, den mere sexede, tykke, eksotiske lillebror. Lidt flere curves. Lidt og curves, de er gode. Ja. I det 21. århundrede, de er rigtig gode, de